Jeg har spillet Cultic, og jeg synes, det er pissefedt. Her er lige en hurtig og kort anmeldelse af det. Da jeg spillede demoen, der håbede jeg lidt på, at jo længere jeg kom ind i det, jo mere skørt blev Cultic. Og mit ønske gik simpelthen i opfyldelse. Cultic har en rigtig god spændingskurve, hvor der var interesseret nye områder og nye monster ofte. Spillet holder dig hele tiden på dupperne. Og jo længere du kommer ind i Cultic, bliver banerne bedre og udfordringerne større. Der var på et tidspunkt, hvor jeg troede, at jeg nåede slutningen, men faktisk så fortsatte spillet. Og jeg var underholdt hele vejen igennem. Og hvad der er mest imponerende er, det er, at Cultic er lavet af én mand. Og det skulle ret godt gået, synes jeg. Styring er enormt sprød og virkelig responsiv. Og det betyder altså en del, om man spiller de her type spil. Men der kan man altså ikke lægge en finger på. Grafikken har den her enormt fed retro-stil, der varmer en boomer-shooters hjerte. Lyden er med vilje lidt lav kvalitet, for at det passer med retro-stilen. Men jeg mangler måske lidt, at lyden er også en fryd for øret, da lydkvaliteten godt kan genere en i det lange løb. Men jeg er helt begejstret over Cultic. Altså et virkelig fedt spil. Da jeg startede Cultic op, så afsluttede jeg det samme aften. Og det er altså sjældent, jeg gør det. Det er også et survival mode, hvor det gælder mig at overleve og få så mange point som overhovedet muligt i et bestemt område. Og det er fedt, der er forskellige game modes at kaste sig ud i. Lige nu i hovedspillet er der kapitel 1, som tager en cirka 4-6 timer at gennemføre. Og senere vil kapitel 2 udkomme, som du kan købe ved siden af. Cultic kan fås på Steam, og jeg håber lidt, at i fremtiden der kan det fås på konsollerne også.